Globalisering, og hvad er pessimisterne og optimisternes grundholdning til globalisering? Globalisering er svært at definere. Man kan sige, at det er en udvikling fra lokal til verdensomfattende. Baylis og Smith definerer globalisering som den proces, hvor igennem samfund forbindes med hinanden på en sådan måde, at begivenheder og tilstand i en del af verden i stigende grad har konsekvenser for befolkningen og samfund langt borte. Når der er tale om globalisering, er et af de væsentlige spørgsmål, om der er tale om en positiv eller negativ proces. Det har såkaldte globalister en holdning til. De inddeles henholdsvis i pessimister og optimister. Pessimister mener, at globalisering fører til større skel og flere konflikter, samt at de fattige holdes nede af de rige. Dette resulterer altså i større ulighed mellem centerlandene og periferilandene. Optimisterne derimod, de ser en mere fremtidig verden tone frem og mener modsat pessimisterne, at de fattige lande trækkes op, og det resulterer altså i større lighed. Hvilke fordele og ulemper er der ved globalisering? I bilag 1 bliver vi i høj grad præsenteret for fænomenet outsourcing, hvor virksomheder på baggrund af globalisering lader eksterne leverandører stå for aktiviteter, som virksomheden selv tidligere har stået for. Effekten af dette blandt andet de nationale økonomiers forbundenhed og indbyrdes afhængighed øges. Der er dog en række meromkostninger, som opvejer nogle af de billige administrationomkostninger i Kina. Herved er der tale om firmaer, der skipper fremstillingen i Fjernøsten, blandt andet fordi der i Kina er en helt anden kultur og mentalitet til, hvad man ligesom kan sige er godt nok. På den måde sker der altså en quality fade. Dog er outsourcing også grunden til en næsten 15 år økonomisk ekspansion uden inflation, som det påpeges i bilag 4. Hvor stor en andel af verdens samlede BNP et land har, fortæller, hvor betydningsfuldt landet er i forhold til verdensøkonomien. Figur 1 viser, at Danmarks bidrag til verdensøkonomien i BNP siden 1990 til 2009 er faldet med 20%, til trods for, at verdens samlede BNP er vokset med 40%. Det ses altså helt tydeligt ud fra figuren, at det er Kina og Asien, der dominerer overlegent. USA er faldet med 0,5%, og dens allierede har mistet 17%. Dette resulterer altså i nye magtcentre, hvor det ikke kun er Vesten, der dominerer, når der skal tages vigtige beslutninger. Det betyder altså også, at der er sket en større form for lighed, i det ikke kun er Vesten, der nu ligesom bestemmer. Det er dog et held for verden, at Kina og Indien ikke har koldkastet den eksisterende model. Globalisterne er også skyld i et indkomstløft, som jeg kom ind på før med hensyn til outsourcing, altså den her øgede vækst, og et indkomstløft, som jeg vil komme nærmere ind på i min diskussion. Diskussion og vurdering af, hvorvidt globalisering er skyld i mere eller mindre ulighed, samt hvem der er globaliseringsvindere og tabere. Hvis man ser det fra en globaliseringsoptimist side, så er globalisering ikke skyld i, at uligheden er blevet større, og de fattige lande er blevet mindre, eller er blevet endnu mere fattige. Problemet er derimod, at befolkningen i Mellemøsten, den sydlige del af Asien samt dele af Afrika ikke er blevet globaliseret nok. HDI-indekset illustrerer, hvordan indkomstøkonomien kædes sammen. De mindst udviklede lande er så fattige, at de ikke har mulighed for at importere varer. Derfor er deres BNP per indbygger meget lav. Vi kan se, at deres tal i kategorierne generelt er markant lavere end de højt udviklede lande. Dette betyder altså, at de står uden for verdensøkonomien, og det hele bliver til en ond cirkel, hvor globalisering simpelthen bare passerer forbi dem, fordi de ikke kan bidrage til økonomien, fordi de simpelthen ikke har nok at tilbyde globaliseringen. Spørgsmålet er så, hvordan det kan være lighed. Vi kan altså også se, at centerlandene har de højeste tal, hvilket understøtter den imperialistiske tankegang bag verdenssystemsteorien, hvor pessimisterne mener, at det fører til større ulighed, i det centerlandene udnytter periferien, blandt andet på grund af de lave lønninger via outsourcing, som dog også er forudsætning for en dårlig velfærd og dårlige arbejdsforhold. På den måde er cirklen altså svær at bryde, og det kan diskuteres, om det overhovedet er alle, der har lyst og har et ønske om at bryde den, i det den store ulighed på mange områder gavner dem, der har en fordel af globaliseringen. Velstandsløftet skulle efter sigende være skyld i mere lighed. Men en følge af dette løft er altså også velstandskløften. Velstandskløften ses ved udviklingen i de sidste halvdel af det 20. århundrede, som viser, at de rige bliver rigere og rigere, og der er færre, som lever under den absolute fattigdom. Men det ses samtidig, at kløften mellem rig og fattig vokser. I figur 4.6 på side 174 kapitel 4 viser den her figur, at antallet af fattige, som lever under den absolute fattigdom, har været faldende.
Men for SSA-landene er antallet af ekstremt fattige steget de sidste 20 år. Det ligger altså op til diskussion i det, at til trods for, at SSA-landene kun udgør 10% af verdens befolkning, så lever over en fjerdedel af samtlige ekstremt fattige altså her. Taberne må altså være Mellemøsten, den sydlige del af Asien, samt dele af Afrika, som ikke har gavn af globalisering, og derved heller ikke kan bidrage til verdensøkonomien. På den måde er det altså ikke så underligt, at det også er dem, som er de fattigste, samt har den laveste HDI-indeks. Det her kan altså umuligt være lighed. Konklusion på min problemformulering. Hvorvidt globaliseringen er skyld i mere eller mindre ulighed er ikke til at sige. I det jeg igennem min redegørelse, analyse og diskussion kan se, at det kommer an på, om du ser igennem pessimistiske eller optimistiske briller. Dog kan man ikke komme udenom, at der er sket et velstandsløb, hvor verden samlet set er blevet mindre fattig. Men de lande, globalisering ikke er til fordel for, er det gået den modsatte vej, hvilket har skabt en stor ulighed mellem rig